Her på Drags Margarinefabrik producerer vi hovedsageligt margarine til industrierne, og det er jo fra 2 kilos plader op til 10 kilos blokke. Derfor har vi lavet en automatisering i dag på grund af arbejdsmiljø også, med både robotter, men også AGV'er, der kører pallerne væk fra robotterne. Det er ikke sådan, at vi afskeder folk her, fordi vi får en AGV. Vi bruger vores ressourcer et andet sted. I dag er der meget fokus på kvaliteten, så i stedet for at folk skal gå og trække pallevogne rundt med paller, har vi en AGV-løsning. Men for os i produktionen, der er det gjort, at vi slipper for at køre en 6-7 gange ud på lager med en palle. Det gør AGV'en for os hver gang. Så den tid, den bruger vi så i stedet for at overvåge produktet og få registreret alt på produktet, og det er i orden i stedet for. Vi er utrolig glade for den AGV her, ikke? Altså, det er en kæmpe gevinst for os.